projekt. Vi skal have motorblokken fra Molly over på den nye her. Så ja, vi skal godt i gang. Jeg har lige fået blokken med Molly. Udspringning og det der... Nej, jeg snakker om cylinder alt det der, ja. Forklædscykel. Nu står jeg lige her og finder ud af, ja, blokken er snart her. Så skal de bare... Alle delene skal bare ud. Så går på den der, og så skal den der over på den der, og så den der, og den der, og det ud. Det var fordi jeg elskede, og alting det gik galt. Hvad kunne jeg have forventet? Jeg siger bye, bye, bye. Det kommer sky. Klar, det er min blok. Go and look. Det er bare. Hvad er det, vi prøver med? Den er kraftig med lige ned. Oh yeah. Nu fuck you.